Hej så YouTube. Og yes. Ja, vi skal lige starte med at have den her frem. Og ja, vi spiller Scrap Mechanic, episode 3 af Scrap Mechanic-serien. Yes, og vi skal have bygget videre på vores slot her. Og jeg har lavet lidt off-cam. Wait, what? Hvad? Hvor er slottet? Der. Her. Jeg kunne ikke rigtig finde slottet. Det plejer at være nede i bunden. Det var det så ikke den her gang. Det var derfor, jeg tænkte, det var lidt godt. Yes, som I kan se, lavet lidt off-cam. Det her, det bliver så murene, som skal være her. Her skal være døren, den store port. Og ja, så har jeg lavet det her elevator. Det samme er lavet i alle. Sådan. Det har jeg lavet i alle tårne, eller i alle tårne, der har jeg lavet nøjagtigt det samme. Så der er nøjagtigt det samme alle steder. Så skal vi bare have lavet murene, og jeg har allerede lavet lidt her. Det var bare sådan, jeg kunne se, hvordan det så ud. Så ja. Først så skal der være 2 op alle steder, hvor jeg skal sætte mur, så ja. Det skal jeg lige have gjort. Men yes. Den sidste video, jeg lavede, den blev helt perfekt lavet. Den kom op på, eller den nåede lige præcis 10 minutter og 10 sekunder. Så det var jo helt perfekt. Yes, og vi skal faktisk også lige have gjort det her. Bum. Og herover. Hov. Hvad fuck? Nå, okay. Der. Nej, hvad? Der, sådan. Godt, så skal vi have taget nogle af de der ind. Og ja, I skal ikke tage navnet. Det er bare fordi, at, yes, jeg kaldte den wall, men ja, der er sket lidt problemer, så jeg bliver nødt til at kalde den det der. Men det er også ligegyldigt, det bliver alligevel deleted, så altså derindfra, lige så snart jeg har tilføjet alle væggene her. Så det kan være ligegyldigt. Bum. Næste. Der. Ups. Nej! Okay, fint. Nej! Så, ligegyldigt. Okay, der skete heldigvis ikke noget. Eller hvad? Nå, oh my god. Typisk. Så jeg tror lige, jeg tager lidt fra den anden side. Men yes, som altid, som jeg siger i alle afsnittene, husk at gå ned og skrive, hvad jeg skal lave, for jeg tror, enten så bliver jeg færdig i den her episode, eller i næste episode med slottet. Og så kan jeg selvfølgelig altid bygge videre på slottet, men altså, at bygge ting inde i slottet, men lige for nu, der skal vi kun have bygget slottet. Vi skal ikke sådan bygge ting inde i slottet. Så ja, døren bliver nok det, der kommer til at tage længst tid af det, vi mangler. Eller det, jeg mangler, eller hvad du vil kalde det. Så ja, så er der bare lige lidt flere. Lad nu være. Sådan, haha. Wow, shit, det bugger lidt. Prøv at se, hvor meget det bugger. Nå, det er også ligegyldigt. Yes. Skal vi have endnu en ind? Så ja. Nej, det gjorde jeg ikke, det der. Så skal jeg have 3 på mig. Nej. Okay, lige nu der laver jeg mange fails, det kan jeg godt sige dig. Hold da op. Så mangler vi bare lige lidt ting. For jeg synes det er meget nice med de der, de har takker sådan. Der, og der, og der. Og også herover, og også herover.
Så mangler vi kun en wall her. Og en wall her. Og så skal vi bare have lavet døren. Så ja, vi bliver nok færdige i det her afsnit med den. Og tusind tak til SaxMC-Luca for at komme med en god idé. Er at bygge et slot. Det her det er nok mere en borg, men det er lige borg, slot. Agtige ting. Det her kalder jeg bare borg, okay? Sådan er det bare. Det er den her slot. Det er nok mere en borg nu, hvor jeg tænker over det. Men ved du hvad? Så laver vi en borg-slot. Det her det er jo så meget en borg. Det er jo ikke et slot. Oh my god, jeg er dum. Nå, det er ligegyldigt. Vi siger bare, at han skrev, at vi skulle lave en borg. Så laver vi en borg. Yes. Så er det bare, hvordan døren skal åbne. Jeg tror faktisk lige, at jeg udvider den her lidt. Hvad er den kommet til? Okay, så den er kommet til det her. Oh my god. Jeg skal 2 mere op. Det var derfor, der før jeg var 2. Så gør vi bare sådan her. Der. Og der. Hov. Og så laver vi lige en til. Og så der. Det tror jeg, vi gør. Godt. Så bygger vi. Nej, så gør vi de her 2. Helt op. Så en op til den der. Og så de her 2 helt op. Godt. Og så den her. De her 2 helt op. Yes. Så. Den her borg, den bliver god. Jeg kalder det ikke engang et slot mere. Fordi det er ikke engang et slot. Det er bare mig, der var lidt dum. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Jeg kan se, der er et eller andet galt her, men jeg ved ikke, hvordan det kunne gå galt. Eller hvad? Ej, skal den seriøst endnu mere op? Oh my god. Jeg gider ikke engang slette det. Det ordner jeg bagefter. Så kører vi opad. Så. Fikset. Nej, vent på mig. Sådan. Let. Så skal jeg have lavet indgangen. Yes. Jeg tænker faktisk, at jeg bare... Ups. Jeg tænker faktisk, at jeg bare bygger videre på den. Kom nu. Tak. Jeg tænker bare, at jeg bygger videre på takkerne heroppe, og så laver jeg sådan døren herinde. Yes. Det skal gå meget mere skrå der. Nå. Yes. Ja, det ser bedre ud. Men den skal stadig gå meget mere skrå, tænker jeg. Så yes. Men ja, igen, jeg håber ikke, den her video, den blev for lang, for jeg slutter den lige om lidt. Eller jeg slutter den lige om lidt, fordi jeg kan ikke se, hvad jeg skal lave. Men der går selvfølgelig lige lidt tid nu, fordi at jeg skal jo også lige have lavet døren. Hov. Ups. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg har gået. Nå, jeg kan bare gøre sådan her. Smart. Så kan jeg se, at jeg skal bygge herud til. Der. Jeg tror bare, vi gør det sådan her. Og så måske lige formindske den der lidt. Nå, der. Måske lige en gang mere. Men, yes. Ved du, så laver vi døren på den der seje måde, som jeg kan. Vi skal have sådan en der, så skal vi have en controller. Og så skal vi have... Hvad skal vi så have? Så skal vi have switch og
bearings. Og det gemmer jeg bare herover. Jeg skal kun bruge en af den og en af den, og så kan vi så den til det der. Så skal jeg bare lige have connectet nogle bearings. Tænker, det skal ikke gå særlig hurtigt. Og den skal connectes dertil. Og så skal jeg bare lige teste, om de kører den rigtige vej. Den kører den forkerte vej. Så jeg bare lige en knap lige der. Bum. Faktisk jeg kan godt bare blokere det her ind nu. Så. Kan lige gøre sådan der. Yes. Så skal der bare bygges en dør. Jeg skal passe på. Det der jeg skal faktisk passe på med det der, fordi at det kan gå med lidt hvad. Der. Okay, det er der den rundt, så det vil sige, at jeg skal have noget på her. Det problemet er bare, at jeg ved ikke rigtig sådan, hvorhen midten er. Se, okay, hvis hvad, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Så, haha! Jeg skal lige prøve igen. Yes. Det ser bare lige bedre ud, hvis jeg bare lige gør sådan her. Sådan der. Og sådan der. Og så skal vi bare lige bygge ud der. Bygge ud der. Er de her to som midten, eller hvad? Det ser ikke rigtig ud, som om det er midten, nej. Det kan jeg godt lige se. Det ligner ikke rigtig særlig meget en midte. 2 ud der. Det gør 2 ud her. Så de her to, det er midten. Perfekt, at det er en dobbelt midte, som jeg kalder det. Kan jeg godt sætte den fast til den der væg, der er lige der. Jeg tager bare den sikre måde der. Yes. Nå, og grunden til, at jeg sagde det i sidste afsnit, det er flot. Altså, jeg optager den her på samme jeg optager den her på samme tidspunkt, som jeg optager, eller ikke på samme tidspunkt, men sådan samme dag. Og jeg kan allerede ikke huske, hvad jeg sagde. Det er virkelig flot gået af mig. Jeg sagde, jeg kan faktisk godt huske, hvorfor jeg sagde, okay, ja, det har jeg sagt. Haha. Så. Nej, det var ikke meningen, det der. Oh my god. Nej, det går ikke så godt. Sådan. Bum. Der. Jeg håber rigtig faktisk, den her dør, den virker. Det virker rent faktisk. Nej. Så skal vi bare have lavet den her. Det her, som jeg gør. Den var... jeg kan faktisk bare gøre sådan her. Hvis jeg synes, det er lettere. Så. Så er den endelig lavet. Okay, den i mit hoved var den pænere. Lad os bare sige det på den måde. Men det er ligegyldigt. Den er stadigvæk fin. Se det udefra. Se, det er det der, jeg ikke er så glad for. Se, prøv at kigge.
det er lidt grimt. Men det er ligegyldigt. Vi har en indgang, og det er det, der er det vigtigste. Nå, skal vi lige... Nå jo, nej, jeg mangler faktisk en ting. Jeg sagde, at jeg vil fortsætte takkerne ovenpå. Og det tror jeg også, jeg vil gøre. Så. Vent lidt. Foran, der er det jo sådan. Der er der ikke det der hak der. Ej, det er ligegyldigt. Så foran, der er det bare sådan totalt bare... Og så her, der er der lidt... Yes, det er fint nok, fordi jeg... Yes, fordi før var det jo mure, jeg satte derop. Så var det sådan... Ja. Jeg kan se, at her der er der også sådan 2 mellemrum. Men det er fordi, at det er inde i tårnet. Nå, men yes. Så kan I bare se på den her totalt firkantede kasse. Men indeni, der ligner den en borg. Udenpå, der ligner det bare en stor firkantet kasse med takker på. Fordi tårnene skulle nok være højere. Men det er ligegyldigt. Men i hvert fald, jeg håber, at den her video ikke er blevet for lang. Fordi at jeg slutter den af nu. Så tusind tak, fordi I har set med i den her episode af Scrap Mechanic. Og faktisk, jeg vil lige hurtigt den, jeg har kaldt slot. Eller slottet. Det er fordi, man kan ikke kalde tingene de samme. Det er derfor. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her, men et eller andet. Det ved jeg ikke. I don't know. Det finder jeg på bagefter videoen. Men tusind tak, fordi I har set med i den her video. I husk... Ups. Ah, fuck. Nej. Jeg så fast inde i borgen. Eller slottet. Shit. Løb. Men tusind tak, fordi I har set med i den her afsnit af Scrap Mechanic. Ja, husk at skrive ned i kommentarerne, hvad jeg kan lave, fordi nu er jeg jo færdig med det her projekt. Men jeg kan også godt lave noget mere til det her projekt. For eksempel så for, at der er et eller andet parkeringspladser inde i det, så det bliver sådan moderne borg-ting slot. Sådan at, ja, det bliver noget, der ligner et slot, men rent faktisk er en parkeringsplads til biler. Det kunne man jo gå lave, for eksempel. Men tusind tak, fordi I har set med i den her video. Så ja, husk at abonnere og alt det der. Og husk at skrive en kommentar, hvad jeg skal bygge i næste episode. Hej hej. YouTube.